står med sådan et fiskehøj her. Jeg har 4 gange op. Fedt. Ja. Så kør nu ind, kør nu. Okay, så kør nu. Så meget nu kan jeg se. Ja, du er. Jeg skal lige være helt med. Ja, jeg kan virkelig ikke se noget, men jeg er på ham. Hey, det er kedeligt faktisk at filme, for det så kan man ikke se noget. Så kan jeg ikke se, hvad der sker. Hvor har vi Ole henne? Han er her. Er det ikke nok, at det er bare Arvid, der filmer? Nej, jeg kan godt filme, men jeg kan bare ikke se noget som helst. Det kan jeg ikke. Film sådan igen. Ja! Ole, for helvede, mand! Okay, jeg går i vejen for dig, selvfølgelig. Så der har vi mesteren, kongen af Ole. Det er Oles mester. Ingenting kan jeg se. Den sten derovre. Så kører det ind i. Ja, det var det. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg stopper nu, jeg stopper. Nå, okay, ja. Jeg filmer nu. Ja, okay. Jeg regner bare med, at jeg filmer Ole. Og så er der gået galt. Ja. Hvordan? Jeg bare begynde at filme også. Ja, Ole. For helvede, Ole. Det er okay, det der. Ja! God stil, Ole. Ja! Tag dem op. Hvor skulle vi have en hver, mand? Hvor kunne det være fedt at have en hver? Ja, Ole, mand. Det er der, du skal passe på, Kenneth, tror jeg. Ja, Ole, for helvede, mand. Hey! Kan du se noget? Ja, jeg prøver bare at tro, jeg kan se noget. Ja, hvad skete der der? Ej! Så er lige ned igen, mand. Sur. Ja, det er sindssygt med kravle, man skal... Jeg tager den på den anden side. Arvid tager den forfra, jeg tager den herfra. Der er ingenting. Der er ikke noget vand eller noget. Ja, Ole! Goddammit, mand! Var det irriterende, at jeg ikke kan se en skid, mand. Jeg ved, at seriøst ikke kan være filmer, der jeg ikke gør. Der var til for at køre land. Jeg kan virkelig ikke se noget, mand. Men fuck det nu. Jeg peger i den rigtige retning. Vi bliver nødt til at prøve at sætte den ind på computeren. Ja, kom så, Ole. Ja, for helvede, det var godt, det her. Den lavede næsten flyver på helt dårligt, mand. Var det vildt? Var det vildt? Meget mere kraft end de der batterier der. Ja, der er et eller andet, som om at de har fået... Så kommer vi, så kører vi. Den nåede jeg ikke at få, den der. Pas på, der er vand lige foran. Eller foran dig. Var det fedt, det her. Og der er noget lort. Skal jeg bare blive ved med at filme? Hey, du der, mand. Og Klaren, hvor fandt du Ole af? Kom den om på den anden side. Jeg bare glæder mig til at filme det der med fiskeøje, mand. Jeg lover dig for, at du får den fedeste optagelse. Ja, det er fedt, det der. Det er også bare... Jeg gider ikke kravle op, jeg får det totalt. Jeg kravler op på toppen. Ja, det var det, jeg tænkte med. Det var det, jeg lige ville gøre. Men... Jeg tror, det er det sidste kraft, der er på den. Nej, pis, men det, vi kan jo ikke vide, om det andet batteri, det er helt færdigt. Det er det sidste batteri, du på nu. Jo, men det andet batteri skiftede jo bare for at skifte. Eller, forstår du? Ja. Så der er måske noget kraft på den. Ja, det er nu, det skal køre.
Ej, hvor fedt. Han skal over. Yes! Motherfuck. Der er vand. Du står lige i vand. Han er ramt af der. Ja, jeg tror, der er en vandfyldt lige der. Må vi ikke prøve at få de sidste kræfter ud af ham? Ud af Ole. Er han helt færdig nu? Nej, jeg tror ikke. Skal Arvid lige have den sidste kraft ud af ham? Jeg må prøve at slukke den her. Stop.